skal vi lave en fortsættelse på sidste uge, hvor vi brød grebet og tog ryggen på for noget gang. Nu laver vi et sweep. Så herfra, så fat i hans ærme, løfter hoften op og hiver ham frem. Og Joachim mærker det, og så kan han mærke, at jeg truer hans ryg, så han bliver nødt til at komme tilbage ind i mig. Så jeg låser ham ned med min arm, der faldt i hans armhule. Stikker den anden ind imellem hans ben. Bruger mit ben til at hive ham op. Nu ligger han ovenpå, men nu har jeg alt vægten. Svinger benet. Og syg. Den anden vægte. Herop. Jeg bryder grebet. Hiver ham frem. Hvad er det, hans arme med? Han vender ind mod mig. Jeg låser sammen. Armen mellem benet. Bruger mit ben til at svinge. Så han kommer til at ligge ovenpå mig her. Bare benet ned langs jorden. Og svinge. Sidste vinge. Der var jeg bryder grebet. Hiver ham frem. Prøv at tage ryggen. Han forsvarer ved at komme ind imod mig. Jeg låser hans skulder ned her. Arme ind mellem benet, svinger det frie ben, så kommer jeg 90 grader, ned langs jorden, og svinger.